Hej og velkommen til den vildt seje forhindringsbane. I dag har min far lavet en forhindringsbane til mig, som jeg så skal klare. Lige nu så fortæller han lige, hvordan det er. Først så skal Annika springe over dynen der. Hun lander der. Så hopper hun herover på den anden side. Så får hun viklet det her tæppe rundt om sig. Og så har hun jo ikke rigtig nogen arme, hun kan bruge. Hun skal så finde 3 bamser, der ligger under puderne her. Og så skal hun få bamserne deroppe. Og det skal hun alt sammen kunne klare på blot 3 minutter. Og ja, du starter nu. Sådan. Så skal vi lige sætte den her. Så tager vi den her. Vikler den rundt om. Vikler her. Nå Annika, jeg er spændt på at se, hvordan du løser denne her. Uden arme. Værsgo. Ja, Annika er godt i gang. Ja, hun graver. Har hun fundet en bamse? Ja, hun har fundet en bamse. Og det ser ud til at være en søpapegøje. Og den første bamse ud af 3 er i hus. Og nu er der gået 1 minut. Hun har 2 minutter tilbage. Og der var nummer 2. Det var pandaen. Men kan hun få den op? Og hun kæmper. Det lyder hårdt. Ja, hun gør det. Nej, den røg ned. Den skal op igen. Og det skal også lige siges, at bjerget der, hvor de ligger i, de må ikke vælte. Så er hun disket. Hun har 1 bamse tilbage. Og der er 1,5 minut endnu. Det vil sige, halvdelen af tiden er gået. Der var ingen bamse der. Nej. Der er 1 bamse tilbage. Bjerget her, det står og vakler lidt. Men ja, hun har fundet en bamse til. Er det en sæl? Eller er det en pingvin? Nej, det er ikke til at se. Det er en kanin. Og hvad sker der nu? Kan hun klare det? Hun ligger der. Hun gjorde det! Juhu! Tillykke til Annika!